Thank you.
Blomsten Daisy, den har vel ikke opkaldt efter dig, vel? Så må jeg nok lov til at sige, at det skulle en stor blomst.
Og TB, er du klar til at præsentere lidt, fordi... Hvad? Skal vi lige bukke? Tak for i aften, alle mine nejere. I har været fantastiske. I har været fantastisk publikum. Og ikke mindst, jeg har stillet op til Frank Nile. Tak for alt. Thank you, pictures. We love you. Tusind, tusind tak. Der kommer lige en lille gave. Mens vi har delt en lille gave ud bagved, vil jeg gerne lige have lov til at sige, at efter alle konerne er skrevet ned fra scenen igen, så kommer der en anden stor kælling, en af de største i byen. Hun hedder Miss Tonny Lilienberg, og hun er DJ. Og Tonny Lilienberg, hun vil bringe 20 skrigende divaer her på scenen. Så jeg har bare én ting at sige, der er ingen grund til ikke at finde jeres indre drag queen frem. Nej, og lip sync for your life! Hold kæft, hvor er du kælen i aften, min pige. Du kælen, hva'? Jeg vil altså ikke sige noget, jeg poserer bare, ligesom jeg gør om lørdag. Du poserer bare, lige skat. Hej, Frank. Skal du lige min? Har I fået gaver? Did you get your present, bitches? Er I glad, der med det? On stage, he's going to be Mr. Tonny Lilleberg. He's a DJ for Usain Fierce. Mona, man kan ikke spise den. Hvad? Man kan ikke spise den der blomster, Mona. Ja, Mona, du skal ikke spise blomster, men har du det dårligt? Har du skidt i dine bukser? Nej, og Mona, nu igen. Kan vi få gang i den musik? Mr. Tonny Lilleberg på scenen. Velkommen til Mr. Tonny Lilleberg. Han rykker og røv. Og så kan I bare stage dive, når vi skriver det derude i den anden. Stage dive! Korea! Tak alle sammen for i aften. Nu skal vi have lige en bær på scenen. Så det er sgu med. Det er utroligt. Det er da helt utroligt, mand. Lille bær, er du ikke klar, eller hvad? Hvor er han henne, ham lille bær? Lille bær. Jeg er generet. Lille bær, hvor er du henne, lille bær? Så er VID ude med jer igen. Let's go, Amona Machu, hun kommer. Amona Machu, kommer. Tøser, I skal lige samles ned bagved, for jeg har en besked til jer. I've got some message for you girls, so please get together. Please get together down here. I have a message for you all. Thank you. Sorry, jeg kan ikke rigtig skrive. Nu er det Tonny Lilleberg, der skal have scenen. Tak for i aften. I har været fantastiske. Godnat, og så godt. Vi ses og øver mig til Tonny Lilleberg. Hold da kæft, det monstrum, du har der, Tonny. Hvad er det der, Tonny, du har der? Den er stor, hva'? Jeg skal ikke bremses til den scene, eller hvad? Nu skal I bare med se noget rullende dyb, det her. Åh, oh, shit! Sådan, ja. Er du her på bordet? Han er her. Er din mikrofon slukket?